Skyldig. Når man får en betinget dom, så får man lov til at gå fri. Men hvis man gør noget kriminelt i den pågældende tid, så bliver den straf, du lige har fået, lagt over i den nye. Skyldig. Når man får en ubetinget dom, ryger man direkte i fængsel. Skyldig. I nogle tilfælde kan man få lov til at afsone dommen med en fodlænke i hjemmet. Man har nogle specielle tidspunkter, hvor man må forlade hjemmet, for eksempel for at gå på arbejde. Men ellers så skal man blive i hjemmet. Skyldig. Ved ikke så grove sager kan man afsone ved hjælp af samfundstjeneste, hvilket betyder, at man arbejder uden at få løn for det. Skyldig. Et åbent fængsel er meget lige en efterskole. Man har sit eget værelse, og der ligger en butik på fængslets grund. Her kan de ansatte købe ind, så de selv kan lave mad. Skyldig. Et lukket fængsel minder lidt om et åbent fængsel. Dog er alle døre og porte låst hele tiden, og der er flere regler. Skyldig. Hvis man ryger i isolationsfængsel, sidder man alene i en celle ca. 23 timer i døgnet. Man har lov til 1 time udenfor, det ellers vil betegnes som tortur.